Vi vil alle sammen gerne gøre godt i verden. Men ofte så ender vi altså med at gøre de ting, som ser godt ud i tv, snarere end de ting, som rent faktisk gør godt ude i verden. Det er det, vi prøver at kigge på i Tabersagen. Der møder vi 30 af Danmarks største tabersager. Alle de sager, du ikke har hørt om. Og så stiller vi de hårde spørgsmål. Er din sag i virkeligheden en sag, som ingen har hørt om, men som alle burde have hørt om? Er det en sag, som der ikke får særlig meget opmærksomhed i medierne, men som vi i virkeligheden burde give penge til? Der er masser af de her sager. Det viser sig, at svaret er, at mange af dem skal vi ikke give penge til. Men nogle af dem skal vi give penge til. Vi har for eksempel kigget på tuberkulose. Hvis du er tuberkulose, den stadigvæk dræber 1,3 millioner mennesker hver eneste år. Der er over 8 millioner mennesker, der bliver ramt af tuberkulose. Der er 500 millioner, der er i risiko for at blive ramt af tuberkulose. Det er jo en sygdom, vi taklede for over 100 år siden. Det er jo ikke et problem i den rige verden mere. Men der er stadigvæk mange steder, hvor vi kan gøre noget. Og gøre noget rigtigt, rigtigt billigt. Så vi stiller de hårde spørgsmål. Vi kigger på en lang række af de her sager. Og så håber vi på, at vi kan få dig med til at sige, hvor er det, vi skal gøre mest godt først. Så det er ikke bare alle sammen tabersager. Der er forhåbentlig også en rigtig vindersag imellem dem.